hvor Juventus jo har både Savardov og Barros og Marocchi, og så selvfølgelig Laudrup også, der kan styre spillet. Men her Diego Maradona med nummer 10. Lars Kontranger i Savardov. Givet nummer 10 spilfordeler hos Juventus. Eller i hvert fald den, men første gang har vi Maradona i presset. Sparket ned af Fabado, der har opgaven at tæmme den største artist, der vel nogensinde har været i fodboldspillet. Ja, det var skægt nok at se, da vi så dem træne i går. Der var det sådan, at Maradona han løb for sig selv. Nu ser vi her i langsomt, og det er jo fantastisk teknik, han har. Her bliver så fældet, men at han løb alene for sig selv og trænet, og det var meget taktisk. Skal vi se, mens han sparker på mål helt herudefra. Maradona er jo kendt for sin fremragende sparkteknik. Vi så ham træne udenom en mur, spille bolden op i krydset, spille bolden op under overlæggeren flere gange. Diego Maradona. Og bolden videre ind, jeg tror det er Carnaval, der kommer frem og scorer, eller var det Carreca? I hvert fald her, hvor der bare er spillet 2 minutter, ja, så er Napoli foran med 1-0. Fremragende mål, glimrende lagt aflevering af Diego Maradona. Vi ser situationen her igen. Og så har vi Carnaval fremme og sender bolden forbi målmanden Tacconi, landsholdsmålmanden Tacconi. Og foran 1-0 efter bare 3,5 minut. Og ja, Juventus har ikke tabt det nu på hjemmebanen. Har kun spillet uafgjort, de har heller ikke vundet her. Og har øvrigt ikke tabt i den her sæson. Men nu får det lidt svært. Maradona. Ja, det er faktisk op af Fabado. Det er en dejlig start på, og det er meget attraktivt at udholde de sådan til starter så hurtigt. Men det var også lidt af en forsvarsfejl, og som vi har i øvrigt talt med Michael Laudrup om, at Brio, han er måske deres svaghed nede i forsvaret. Og han fik simpelthen ikke fat i Carnevale. Han var de for skridt hurtigere end Brio, og nåede at komme godt ind til bolden og score. Gået af Di Napoli med nummer 8. Di Napoli landsholdsspiller. Faktisk kun én spiller, det er Renica, som ikke er på landsholdet hos Napoli. Her er vi igen Marocchi. Prøver at finde Michael Laudrup. Savardov nummer 10. Til Augustini. Så Maradona i arbejde. Igen ud til Carnaval, men bold placerer sidelinjen og ikke kast til Juventus. Så vi kan se. Men lige ind til Giuliani og ud til Maradona. Og så fælles Maradona igen af Fabado. Augustini var det, og det er frispark. Men han spiller også ligesom på det, Maradona prøver at holde på bolden, trække den væk, så Augustini næsten ikke kan undgå at lave frispark. Vi ser situationen her igen. Trækker bolden bag ham, og så kommer Augustini og klart frispark. Di Napoli. Carreca. Carnaval. Hurtig Carnaval. Rykker godt i feltet. Men målspark ud af den situation. Ja, han er fin, Maradona. Han sagde omkring mødet med Savardov, de hele tiden vil gøre. Roberto Gallia. Og El Tropelli. Og Maradona. Og hvilken boldbehandling, det er han, som om han er magnetisk. Og så er klart frispark begået af El Tropelli på Maradona. Det man kalder sagt, svinger begge benene op. Maradona, han er jo en spiller, som får mange slukker, netop på grund af, at han holder så lang tid på bolden. Nu ser vi det her, der er tydeligt på et start. Men jeg synes også lidt imellem, at det er hans egen skyld, og han indbyder til det. Han indbyder til det på grund af, at hans teknik er jo eminent, og han er lidt at lege for. Og det har vi set et par gange til træning her.
hvor han simpelthen elsker at lege med bolden, og det gør han, synes jeg, indimellem for meget i kampen også. Og det er hans egen bagdel. Han får alle de der strammer, det hver gang. Men med den fodboldspiller er det jo. Ja, han er på højre kant igen. Diego Maradona. Maradona, der... Så igen, Diego Maradona. Ja, det er næsten uundgåeligt at få lavet det frispark, fordi man ser, at Maradona får faktisk rigtig godt, før man regner med det, og så kommer han til det. Jeg synes ikke, det var god skål. Han får god skål nu, men jeg synes ikke, det er korrekt, fordi det er lidt op. At Maradona, han faktisk lidt svært hurtigere, kan man se der. Han går efter bolden. Jeg synes utroligt, at han får rummet frem og prikket i bolden. I det øjeblik, det er det, han spiller altså rytmisk og flot sejt. Men advarsel til Pavaro. Kamp. Anden. Og en frispark til Napoli. Meget farlig angrebsvåben, kan det være det. Og Bauer. Juventus nummer 8. Bauer. Rudi Bauer. 23 år, kommer fra FC Porto, en meget populær spiller. Hurtig arbejdsom. Og Michael Laudrup, han får en spil på læsen, og der sagde vi sammen, at han er meget spændende spiller på at spille sammen. Han spiller for snævert på, spiller for tæt på Juventus. De har det fornemt, at Napoli-spillere kan gå med frem og hele tiden få prikket bolden fra Juventus-spillerne. Carrega, målscoren. Og igen Carrega fri, og Carrega får bolden ind, men der reddes på stregen. Og Carrega endnu en chance, og Carrega sætter bolden i nettet. Carrega har bragt Napoli foran med 2-0 på noget, man vil nok beskrive som et forsvarspik. Men Glimrende er gået igennem i højre siden. God aflevering frem til Carrega, og Carrega sender altså bolden forbi Zacconi for anden gang, efter vi ser igen her, hvor nummer 2 fra Pavaro ikke kommer op til ham. Bolden ind foran mål, og her der kommer Brio til, men sender bolden igen lige ud til Carrega. Og Zacconi her på stor skovtur, og så med venstrebenet, Carrega har bragt Napoli foran med 2-0, og nu bliver det. Og her har vi Henry Kissinger siddende midt i billedet med briller. Den tidligere udenrigsminister i USA. På nær Carrega, nede omkring eget straffesparksfelt, men her er et udmærket skud af Michael Laudrup. Det første Juventus har haft inden for målrammen. Men altså ikke noget gevinst af det. Marocchi. Her blot er der overalt ind i straffesparksfeltet. Og så Maradona. Og Cannavale med i venstre siden kommer her. Carrega. Og så Carrega fuldstændig alene, og Carrega sætter bolden i nettet. Carrega har scoret til 3-0. Et fremragende angreb styret af Diego Maradona. Carrega kommer frem i højre siden, spiller ham godt fri, og Carrega han svigter ikke med usvigelig sikkerhed. Spiller han bolden, og sparker han bolden hårdt flat i nettet. Og Napoli altså foran med 3-0. Vi ser, bliver der lavet frispark af Brio her. Og så er bolden sikkert i nettet. Det er bare et par minutter af denne første halvleg. Og altså 3-0 til Napoli. Ja, han holder meget på den og vil ligesom indad hele tiden Savarov, i stedet for at prøve at lukke spillet op. Marocchi og Savarov igen. Og her en glimrende aflevering fra Savarov til Galia. Og Galia sender bolden forbi målmand Giuliani. Og reducering her, hvor der bare er spillet 3 minutter, nøjagtigt som i første halvleg. Reducering af Juventus, og det var Galia, forsvarsspilleren Galia fremme. Der så vi netop en glimrende aflevering fra Savarov. Vi ser den her. Ligger millimeter præcis, og Galia levner ikke Giuliani nogen chancer. Og Barras. Og så er klienten klar frispark. Denne gang er Barras.
mod Ferrara. Altså igen lidt diskussioner. Det er jo varmblodet folk, vi har med at gøre hernede i det italienske. Jeg kaster sig klart ind i Ferrara. Igen Savarov. Agostini. Til Savarov. Der er bold i nettet. Fremragende scoring af Savarov. Herefter 10 minutter spil. Savarov blev spillet flot fri af Agostini. Først aflevering fra Laudrup til Agostini og så videre indtil Savarov kaster sig frem og glimrende styrer med indersiden over mod den ene målstolpe. Og altså reducering til 2-3. Her afleveringen fra Agostini. Og se så Savarov kommer frem her. Og glimrende foran drejer bolden ud. Giuliani er uden chancer og 2-3. 10 minutter er spillet her anden halvleg, og altså 2 mål. Han smider sig ned, og der så vi netop dommeren. Han kom styrtende hen til mig at sige, at han ikke skulle smide sig ned, ikke? Jeg kender det. Jeg har nemlig prøvet at få et gult kort, kan jeg huske Mexico en eller anden gang. Det er også for at smide mig ned. Så det kan denne dommer altså heller ikke lide. Nej, selvom der er meget skuespil hernede, så er dommerne så åbenbart også opmærksom på det. Her er Carnaval. Glemmer det drible. Og så skal der næsten ud om det gjorde der ikke fløjte. Bruno. Marocchi. Barros. Så det er Agostini, men den aflevering på tæt på. Og i stedet Carrega på midten her. Carrega fuldstændig alene. Carrega sætter bolden i nettet. Fremragende helflugt, og han løfter bolden over efter en aflevering fra Kripa. Kripa spiller ham fuldstændig fri, og Carrega scorer sit 3. mål i denne kamp. 2-4 lige efter Juventus-spillerne var kommet tilbage. Her ser vi igen den glimrende aflevering til Di Napoli af det. Og så Carrega løfter bolden over en chanceløs Tacconi, der kommer på halvdistance. Og hermed Napoli foran med 4-2. Fremragende detalje. Spørgsmålet er, om Tacconi skal gå frem der. Næsten helt frem i bolden, eller skal han blive stående? Ja, men det er meget svært for en målfeltet i Italien her, der får du ikke meget plads og tid. Og så Maradona. Hvad gør han? Igen glemmer der præcis afleveringen til Carnaval, der kommer over i venstre side. Igen Maradona. Prøver hele tiden at finde Maradona og spille ham, så han kan styre spillet. Carrega, tremålsskytten. Jeg tror, det var første gang, vi så en aflevering over 30 meter i dag. Den her fra et skift, kan man sige, ikke? Ja, så hiver vi lidt i trøjen. Ja, det bliver svært for Juventus nu. Begynder Napoli at lade bolden køre fra mand til mand. Prøver bare at holde på den. De skal ikke rigtig mere. De har scoret 4 gange. 4 gange på Stadio Comunale mod Juventus. Der skal man mange år tilbage, før det er sket. Og her er manden bag det hele, Diego Maradona. Og Carnaval i luften, Carrega. Gen Carnaval. Så er det Agostini. Bøtter lige kort lige svært nok til sidst. Og Laudrup. Glimrende spillet her med Marocchi til Laudrup igen. Jagter til Cardardine, og så må der være klart frispark. 2 mand, men Cardardine her. Tak. Galia er det. Ja, vi vil nok se måske, at Juventus vil prøve med nogle høje bolde. Men før tiden, hvor hvis de var knive, så kunne de sende Brio op, som de har taget ud. Der har de sådan set ikke rigtig nogen, som er rigtig gode i hovedspillet. Ja, igen får Maradona et ordentligt skub, og jeg tror, det fører til en advarsel. Og selvom Maradona er god i ansigtsbilledet, så tror jeg, at den her, det var ikke en, der
var på trøsedrengen. Bruno er det. Og Maradona på ny i græsset. Ja, det er selvfølgelig også en dumper for Juventus. Efter at have været 3-0, så lige pludselig så kommer det på 3-2, og det giver en enorm gejst jo. Og bedst som man tror, at man er inde i kampen igen, så bliver det altså scoret til 4-2. Og det er ligesom, om man kunne mærke det, siden de 4-2, så har de ikke haft noget overhovedet. Ligesom om, at de har mistet troen på det, at de kan vende slaget. Så vi lige frisparker her i langsom gengivelse igen, og vi så, hvordan at Bono går klart på benet af Maradona, som ligger her. Men ellers er det normalt, sådan at spillerne siger, at der spilles mere på bolden. Det ser voldsommere ud, end det egentlig er i Italien. Hvorimod i Spanien, hvor du har spillet, Frank, der kan det være meget grovere. Det er ganske rigtigt, fordi at i Spanien, der er de ikke taktisk stærke. Det vil sige, at mange gange så kommer de ind i noget, der ligger for langt fra deres mand, eller de dækker simpelthen ikke godt nok op. Og presset er det samme i Spanien som her. Det vil sige, at han skal ned, og så knaller de ham ned. Og her, der ligger modspilleren så tæt på manden, at han mange gange godt kan nå at gribe fat i tøjet i stedet for, og undgår det der, hvor man siger de rigtig grove frispark. Og det undrer mig, fordi vi har altid hørt om enormt hårdt spil hernede fra, men de siger egentlig alle sammen, både Maradona og alle sammen siger, at der er hårdt spil, det er meget svært at spille, men de spiller næsten altid. Og Sabarov. Og Bartos var det. Og så Laudrup. Og så er det Sabarov. Altobelli. Men den var... Vi kan da også fortælle, at Sabarov ikke var med i men nok den største kamp, vi spillede med jeres landshold, Frank, nemlig 4-2-sejren i Københavns Idrætspark i 1985, juni 1985, hvor det jo blev til en sejr på 4-2. Så er de nu stiller spillere, som de gør ud af landet, hvad der var først er begyndt på de senere år her. Sabarov var den første russer i italiensk fodbold. Så er det jo blevet sådan, at det er den første russer i Sovjet, den er været fin. Men i Italien, og der er det jo sådan, at i stedet for, at man giver decideret overgangssum, ja, så handles der nøjagtigt, som det blev med Boniek, der kom her til Polen, så gives der licens af Fiat-fabrikkerne, således at de kan lave flere biler og lave flere vestligt designede biler. Den er faldet, men sådan er det simpelthen. Det er jo taktik, og fuldstændig rigtigt fra Napolis side. Da Juventus-spillerne havde lige nøjagtigt fået hovedet op af vandet, så blev det presset ned igen, kan man sige. Så scorede Napoli til 4-2 efter reducering 2-3. Ja, det ser enkelt ud, når Maradona gør det. Behersker. Ja, så havde vi også en kameramand på jagt her, kunne vi se. Det røg i hvert fald et rundt billede. Galia. Og god aflevering til Michael Laudrup. Men her kommer Reinicka ud, og jeg tror, der er straffespark. Det er der er fløjte for straffespark til Juventus. Reinickas tackling af Michael Laudrup bliver takseret af dommer Lanese til straffespark. Og hermed får Juventus yderligere en mulighed. Der er 14 minutter tilbage af kampen. Vi ser situationen igen. Michael Laudrup får afleveret eller får tippet bolden op, og jeg synes i øvrigt, det er i orden. Han kan nå frem til bolden igen, hvis ikke han væltes. Klemmes mellem de to forsvarere. Det er Corradini, som jo er hans private oppasser. Og så var det den anden spiller var Reinicka. Og altså straffesparker, det er Maradona bestemt ikke tilfreds med. Og det er jeg sådan set heller ikke, må jeg indrømme. Jeg synes ikke, der er straffespark, men det er sådan noget, at man må vende sig til hernede også i Italien. I Italien bliver der nemlig givet straffespark, hvor sådan set den ligger. Jeg synes ikke rigtigt, han skubber ham måske lidt. Nu ser vi det igen. Det spørgsmålet er, hvis han går frem til den bold, hvis ikke han bliver trukket ned af ham, så kan han nå bolden igen måske. Og så har han det jo sådan set inden for spillerafstand. Jeg synes selv, det er meget, meget hårdt dømt. Men det er hjemmebane, og det er godt for kampen. Dømt er det i hvert fald, og Di Agostini står ved bolden. Di Agostini, landsholdsspilleren, gik ud i kampen mod Holland. På grund af en skade, men altså med her har spillet udmærket i det venstre forsvarsside. Og for Giuliani, en anden landsholdsspiller, og der bliver sikker scoring af Di Agostini, og reducering til 3-4. 3-4. Og Juventus altså igen ind i kampen, har gode muligheder
for at komme med, i hvert fald for at gøre det sidste kvarter, de sidste 14 minutter meget spændende, men der er lidt tumult i øjeblikket nede i straffesparksfeltet. Det er fra scoringen til 4-2 ved at sende spillet Carreca fuldstændig fri i Juventus straffesparksfelt. Nu 12 minutter tilbage og 4-3 til Napoli. Ja, der har vi har simpelthen fået alt. Det er Juventus vil nok lige prøve at lægge endnu mere pres på Napoli. De skal gøre det. Det er jo sådan, de har ikke tabt på hjemmebanen her, men de har så sandelig, de har heller ikke vundet i den her turnering, hvor der er spillet 5 kampe. Det er den 6. vi er i gang med nu. Og Napoli har kun spillet, eller Juventus har kun spillet 2 gange hjemme, og de har spillet uafgjort begge gange. Maradona, Carreca og hjørnespark. Ja, men til gengæld kan man sige, at der bliver scoret mange mål, når Juventus spiller. I sidste hovedkamp vandt de jo 3-4 i Bologna, så det, og i dag har vi indtil nu set 7 mål. Det er jo ligesom derhjemme jo. Ja, der er ikke mange, der regner med, at der bliver scoret så meget i Italien, men det er jo også kun i få af kampene. Men der er også sket det i den her sæson, at flere og flere holdene går over til at spille zoneopdækning, og det gør, at der bliver mere plads, der bliver mere offensivt fodboldspil. Og så tror jeg, Maradona var ude i lidt tak for sidst her mod Agostini. I hvert fald fløjte for frispark. Og så har vi en ny udskiftning, og det er denne gang for Napoli. Og ind kommer forsvarsspilleren Cananzante. Cananzante, og jeg tror, det er Di Napoli, der skal ud. Det er Diego Maradona. Maradona er det. Maradona går ud. Maradona forlader banen. Har også fået en del knups. Det er i hvert fald, der sker ansigt. Vrider det lidt i smerte. Men også en spiller, der op på midten af banen, og så 2 helt fremme. Og så kan de sådan set holde bolden i spil op på modstanders banehalvdel. Det er selvfølgelig risiko, fordi så bliver du nødt til at spille mand-mand nede i dit eget forsvar. Men det mener jeg godt, man kan tillade sig, når man er 3-4 bagud, og der kun mangler de her 14 minutter. Men nummer 9, Carreca. Carnaval, nummer 11. Glimmer der gået fri. Der er han med i feltet. Carreca kommer frem, og så skubber sig ned, og vi får et nyt straffespark. Der er begået straffespark af Tricella mod Carnaval. Carnaval trækker sig glimrende fri af 2 forsvarere i højre siden. Kommer ind i feltet, hvor han væltes af Tricella og et nyt straffespark. Ja, der må jeg nok sige i det her tilfælde, at det kan godt fløjte for. Nu ser vi det selvfølgelig også lige præcis i den vinkel, som er bedst for os. Som dommeren også ser det, ikke? Som dommeren, han rammer ham jo på hoften, ikke? Og Redica sætter bolden i nettet og øger til 5-3 for Napoli. Utroligt. 5 mål af Napoli på udebane mod Juventus. Og nu må man sige, nu må den kamp være afgjort. Redica sikrer scoringen, sparker faktisk midt i målet den sidste minut. Og med cigaretten midt i billedet. Og Taccone. Og så her, der lyder dommer Laneses fløjte. Napoli har besejret Juventus med 5-3 på Stadio Comunale på Juventus hjemmebane i Torino efter føring på 3-0 ved pausen. Det var Carnevale, der åbnede scoringen. Derefter scorede Carreca 2 gange. Så reducerede Gallia lige efter pausen efter 3 minutter til